tæt oven på min hoved. Ja. Sådan her. Jeg tror, der står 15 der. Ja. Og 15. 5. 15. 2. 5. Det er i hvert fald den. 5. 2. 5. 5. 5. Og 5. Og 2,5. Og så skal vi lige, vi tager der er 1 meter, og så hen til 50. Godt. Ja, så kommer det her lidt spøjse. Så vil jeg må prøve at se en gang. Jeg tror, vi vender den rundt. Nå, okay. Nå ja, sådan Så hvis du går ind under. Ja. Det er hold noget. Nej, du skal bare stå helt neutral med hovedet. Det gør du ikke. Stå lige neutral med hovedet. Godt. Ja, det burde være, så man kan se den. Ja. Godt, det håber jeg i hvert fald. Så flytter vi de her vækstange. Ja. Den kommer ikke til at bruge den her. Godt. Hvad fanden er det? Og jeg skal starte om på den anden side af vækstangen. Yes, skal du. Frem imod. Ja, og jeg skal lige sige, hvem jeg er. Ja, godt du selv husker det. Ja. Janni Bøje Andersen, age group 65-69. Og så siger du bare, hvornår jeg skal starte ud. Ja, så kører vi. 10 sekunder. Ja. En, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Dem vil jeg ikke tælle. De 2 sidste vil jeg ikke tælle. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, skal passe på, 20, 21. Stærkt. Okay. Der var alle. Du har brugt 1,5 minut. Du har masser af tid.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Du må ikke gå længere tilbage. Skal til kassen? Ja, nu er jeg. Jeg står med den. Nej, du må ikke gå længere tilbage. Så kan jeg ikke se dig. Kom. 13, 14, 15, 16, 17. Flot. 18. 19. 20. Sidste. 21. Stærkt. Sådan. har du tegnet på? Gud, hvad? Det var godt, du sagde. 305. Det er sgu godt. Og så er det... Er det almindelig pull-up? Ja. Ja. 1800, se. Jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Skal jeg have den næste vækst? Det er rigtigt. Syv, 8, 9, 10, 11, 12. Tretten, 14, 15, 16, 17, sidste, 18. Godt. Så er det 36 double unders. En, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 30, 36, 37, 38. Sådan. Stærkt. Godt. Så det er 18 thrusters. Der er gået lige under kanten af 6 minutter. Halvdelen af tiden. Yes, ikke længere tilbage. En, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Stærkt. Det var god tid.
Du mangler 9 til. Ja. Ti, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Stærkt. Så er det 15 test, du bare. Jeg tror, jeg giver Veronica førsteplads i den her. Nu giver du ikke op. Der er 5 minutter tilbage. Der var en, ikke? Du kom ikke ind? Nej, okay. Skal jeg komme noget kant på? Det kan jeg se. Nej, men du skal sunde. Jeg kan godt lige komme noget kant på. Ja, fik du den ikke der? Jo, du gjorde. Sådan. 1. Ja. Ja. Yes. Ja. Det var godt med kanten. Den afslører i hvert fald, at der kom en. Det koster mange kræfter hver forsøg. Det gør det nemlig. Det er helt vildt, så meget det koster. Jeg skal simpelthen lære det her. Pisse irriterende. Jeg kunne have kat. Ja, det var jeg. Godt. 2. Ja. Se. Ja. Det var godt, vi gjorde det. Det er i hvert fald et bevis, kan man sige. Du ville sgu ikke have den streg, hvis du ikke havde ramt. Ja, sådan. 12 tilbage. Nice. Ja, nice. Og 2 minutter. Og 111. Ja. Den går hun. Yes. Det var 3. 3. Fik du ikke egentlig en? Jeg fik en nu. Ja, du har 4. Okay, hold da. Ja. Er det ikke det der bonk, jeg kan høre? Jo, Hold da op. du har fået. Ja, men bare det, når du siger, at du aldrig kommer ind og rører. Nej. 5 indtil videre. Du mangler 10. Der er 1 minut tilbage. Ja, jeg kan nå 2 mere, hvis jeg er heldig. Ja, ellers så når du 6 mere. Så er I lige meget. Så kan det være, at du har en bedre tiebreak. Det har jeg. Ja. Ja. 6 styk. Nice. Ja. Nice. 40 sekunder. Og igen. Hvad siger du? Ja. Så vil jeg røre. Sådan der.
ved siden. 7 styk. Ja. 15 sekunder. Du kan måske lige få en til. Ja. Ja, sådan. 8 styk. Og tiden er gået. Nice. 8 styk. Nice. Det var da ikke tosset. Nej, slet ikke. Og nogle gode tiebreaks. Sidste gang havde jeg bedre tiebreak end denne gang. Der er jeg 6,42 på de første, da jeg lavede den sidste gang. Okay. Jeg er slet ikke... Jeg skal lige have den slukket.